camp before I know that. Da vi var børn, sagde de voksne til os, at det hele nok skal gå. Er det ofte, du sidder så her ute på berget? Ikke? Er det her, man henter dig? Ja, hvor var det nu? Okay. This is a shit. Får jag inte andas, va? Så du någon gång kommer klättra igen? Okej. Absolut. Ja, vi mister 12. Kungen var Chamonix. Kommer du här? Ja, okej. Okay. Jag ska bara ha drag i. Nej, du ska inte göra det. I de mörkaste tider på en eller anden mål ska livet gå vidare. Tiden går det, tiden er flot i to. Vi ved jo godt, at livet går videre. Da vi var unge, sagde de gamle til os. Jeg var tvungen. Forlåt. Man kan føle sig alene. Jeg prøver stadig på at finde en mening med det hele, mens tiden går, tiden er flot i to. Det er for os, os der står her endnu. Vi har lært den mørkeste tid. Great morning. I like it. Jeg ser på min mor, og hun griner, forstår jeg pludselig min rejse. Og ærlig, så tror jeg, meningen med livet må være, at det går videre. Når jeg ser på min bror og hans unger, forstår jeg pludselig min rejse. Og ærlig, så tror jeg, meningen med livet må være, at give det videre. Os, os der står her endnu. Vi har lært, at de mørkeste tider på en eller anden måde skal livet gå videre. Ja, det skal. Tiden går det, tiden der flår os i to. Äntligen kommer ut i solen. Woho! Yeho! Bra Håkan! Kommit fram solen. Helt fantastiskt! Børn, sagde de voksne til os, at det hele nok skal gå. Men siden første gang vi faldt og slog os som små, har vi vidst det som en tid, og der kan livet gøre ondt. Og en dag vågner man op, og så er der ingen kære mor. Bogstaveligt talt, for alt er til låns på denne jord. Sådan er det jo. Det er sådan det er at være menneske. Gør dig klar til at miste, hvis du har tænkt dig at elske.